low, tror jeg. Nate ham, hvad han. Åh, oh, det der, det var Navi, var det ikke det? Jeg hørte Navi. Nej, den scout den. Bum, I har ikke. Okay. Der er en. Kan du ikke tage, jeg går hen, bum, til den, please? Okay. Hjælp lige her, Ulrik. Jeg er uden Nate, jeg er 15 nummer. To jabs. Højre side, jeg er 6 nummer. Nelle Mos, kun lige. Jordan, kom lige herover. Jeg kom. Han ramte i fod. Ham der deroppe, han ramte i fod. Der var en til. Godt, så kører vi okay, ind over. Er I klar til at skille her? B eller en i det. En app, så er det midt. Og der er tredje Nate. Ja, midten er sejlet mig lidt nu. Nej, han kommer højre side. Ja, ja, det. Han er ude i Molly'en. Nate. Der er to skud. Du har vi lukket. Dog. Det finder du ud af. Det gør så. Man kan se mig på stars. Du hørte ham, Molly. Fuck det der. Ingen her. Fucking game. Det er en bench, siger du? Ja, det er en bench. Højre, højre. Close højre. En abs. Jeg ved ikke, hvad jeg blev skudt fra. Abs, bang. Og så abs. Ja, så! Tag bump! Den er lige inde i hjørnet. Ja! Bitch! Jeg kan ikke være.